godmorgen og velkommen til den her vlog i dag. I dag laver vi en juleaftensvlog, fordi nemlig det er den 24. december. Og bag i mig, så kan vi faktisk se, det her det er min lille julegave til mig selv. Hov. Sådan. Det er et 55 tommers LG Nano Cell TV. Og det er faktisk ret billigt, da jeg købte det til mig selv. Så det var ret nice, fordi mit TV gik i stykker. Men jeg tænker bare, at vi laver en lille vlog i dag, og så kan vi bare lige se, hvad der sker på vores lille juleaften. Vores juleaften lige her i det lille familiemor. Så vi ses senere. Så her min mor er i gang med at skrælle kartofler, og jeg skal hjælpe hende lige om lidt. Så det er det, vi kommer til at lave. Så har vi fået lavet alt nu, og nu skal vi så lige vente på maden. Så lige nu står maden i vores lille ovn hernede. Og så skal vi have noget mad. Men jeg tænker bare, at jeg opdaterer senere i aften, så vi ses bare. Jeg vil gerne lige slutte den her video af med at sige glædelig jul til alle jer derude, der ser med på min kanal. Og håber, jeg får en rigtig hyggelig jul med hele jeres familie, ligesom jeg har med min lille familie og min morfar. Jeg vil gerne lige vise jer nogle gaver inden. Og jeg synes, de er ret fede, og jeg synes, de er ret specielt. Så er det første, jeg har fået, det er sådan en gavekort på 1000 kroner til forskellige steder herinde. Og der er mange fede steder, og det er 14 forskellige steder, så jeg kan vælge noget, og det er ret fedt. Så har jeg fået Andreas en cocktailbog, og den glæder mig til, og den er jeg rigtig glad for, fordi jeg elsker at lave cocktails, og jeg har virkelig gerne ønsket at prøve at være en barcenter, og jeg har også prøvet det lidt, men det kunne være fedt at bare blive bedre til det. Derfor har jeg fået en af ham, og jeg har samtidig også fået en popcrawl-tur i Thailand, når vi skal derned til sommer, da det regner med det, så det er ret fedt. Den her gave er meget speciel, og det er altså en landtitel i Skotland. Så faktisk officielt kan jeg nu blive kaldt Lord Christian Valdemar. Det er ret grineren. Jeg er simpelthen ved at eje et stykke land i Skotland. Og det er også et pænt land, så det er ikke fordi jeg klager over det. Det er meget nice. Fået noget tilbehør til en GoPro. Så en handler her. Og en shorty. Kommer lige der. En shorty her. Også fået en
tager jeg med Hilfiger trøje af min søster, og det er jeg også rigtig glad for. Og så selvfølgelig har min morfar hjulpet lidt med at købe det, mit nye GoPro-kamera, som jeg har her. Og så har jeg også fået mit nye TV, som jeg har givet mig selv. Og det er virkelig sådan, jeg har nogle fede gaver, så jeg er rigtig glad for dem. Og jeg er virkelig taknemmelig for dem. Det er specielle, og alle gaver er velkommen. Og specielt, hvis det er specielle, når man har sådan nogle fede gaver. Det er jo ikke normalt at få nogle af de her gaver. Men jeg vil bare sige, at vi ses. Og god jul, og så ses vi snart til nytår måske.